Vi møder mandag morgen, når klokken den er 7. Det er så mørkt og koldt, at man skulle tro, at det var liv. Og inden klokken den er 9, og det er blevet lyst, så har vi længe brugt rationen, det er ingen trøst. Vi får to øl om dagen, tørstig eller ej, så sidder man i vognen og brummel keder sig. Og bossen tæller flasker, det er ikke lige sag. Vi er kommet på ration, så vi får to øl om dagen. Når klokken den bliver 10, så er det pausetid igen. Vi sidder der med kaffen, men hvem er vild med den? Vi kigger på hinanden, det er en ringe trøst. For kaffe, det kan bare ikke slukke vores tørst. Vi får to øl om dagen, tørstig eller ej, så sidder man i vognen, og brummel keder sig. Og bossen tæller flasker, det ikke lige sag. Vi er kommet på ration, så vi får to øl om dagen. Til middag kommer bossen, vi spiser uden ord. Der er kun tomme øller og rugbrød på vores bord. Så siger bossen stolt, at han giver en sodavand. Kan den mund slukke tørsten på en uarbejdsmand? Vi får to øl om dagen, tørstig eller ej, så sidder man i vognen, og brummel gider sig. Og bossen tæller flasker, det er ikke lige sag. Vi er kommet på ration, så vi får to øl om dagen. Når ugen den er gået, og vi har fået fri, så står vi der tilbage, vi har bare fået ti. Og landets sundhedsstyrelse er kommet med et råd. Drik 21 øl om ugen, så sker der ikke noget. Vi får to øl om dagen, tørstig eller ej, så sidder man i vognen, og brummel gider sig. Og bossen tæller flasker, det er ikke lige sag. Vi er kommet på ration, så vi får to øl om dagen. Så fredag hver gang vi får fri for vores sundheds skyld, så hælder vi de sidste 11 øl og iver byld. Det kan være hårdt, men sundhed er prioriteret højt. Men lørdag kan det ske, at vi går rundt og har det støj. Vi får to øl om dagen, tørstig eller ej, så sidder man i vognen og brummel keder sig. Og bossen tæller flasker, det er ikke lige sagen. Vi er kommet på ration, så vi får to øl om dagen.